hedder Anne Hansen, og du er lige kommet ind på min YouTube-kanal. Jeg har lige lavet en artikel om, hvad det vil sige, når vi konkurrerer med andre. Hvad det vil sige, når vi ikke er helt os selv, men at vi kæmper på at blive andet end det, vi egentlig er. Det synes jeg egentlig var lidt interessant, fordi hvor er det, vi finder vores styrke henad? Altså det handler jo om, at vi prøver at blive noget, som vi ikke er skabt til. Helt fra skolen af, så får vi karakterer. Jeg er lærer og har hørt elever stå og sige, hvad fik du i matematik, hvad fik du i dansk? Du er ikke så god til fodbold, eller et eller andet. Og så bliver værdien der. Fordi så sammenligner vi os med andre. Og det er der. Er vi gode, jamen så er vi jo. Så er det alt jo godt. Men er vi måske lidt dårlige til det enkelte fag, så er det måske ikke så godt. Men vi kan bare ikke vinde i alt. Det svarer jo til, at æbletræet prøver at lave pærer. Det kan ikke lade sig gøre. Men æbletræet har jo værdi i sig selv. Selvfølgelig har den det. Vi kan ikke undvære æbletræer. Og så synes jeg bare, det er interessant det der med, at jeg faktisk i årevis har prøvet at konkurrere mod min mand for eksempel, som det er helt fjollet, for han er jo sindssygt god til alt sport. Jeg har jo en jordisk chance. Og så bare komme frem til den erkendelse der, men skal vi overhovedet det? Skal vi egentlig ikke prøve at finde ud af, hvad er det, vi er gode til? Skal vi prøve at nørse lidt? Hvad er det, vi er helt unikke? Bare kommer med, når vi kommer ind i verden her. Prøv at finde det der unikke frem. Og være os selv. Det kan være rigtig svært, når vi er en sammenligningskultur. Men jeg har skrevet en artikel om det, og jeg håber, du har lyst til at læse med. Tak fordi du kiggede med her i hvert fald.